Jeg har det mega varmt, mand. Jeg har lyst til at hoppe ned i vandet. Kom her. Jeg vil komme for dig. Ja, sådan. Jeg tror, når jeg kommer hjem, lugter jeg sved. Me too. Skal vi bade sammen? Ja, vi går i bad sammen. Jeg vasker dig, du vasker mig. Okay, fint. Tæt på, mand. Det er synd for de mænd, du driller dig. Du driller ham. Hvorfor? De kan Messi, hvorfor kan du ikke score, hva'? Ham der Abdullah, ham der høje Abdullah, han siger. Og jeg sveder over alt i ansigtet. Ej, vi sidder ikke lang tid her, vel? Hvor skal vi så sådan? Jeg har det varmt, mand. Og jeg har lyst til at gå i bad i svømmestadion. Skal vi ikke hoppe ned på sø? Jeg gad gå i svømmestadion sammen med min mand og dig. Og... Hallo her, jeg skal lave knold på dig. For jeg får ikke sved, okay? Må jeg få lidt stik mere? Sådan. Er det fint nok? Så er det koldt nu, ikke? Den er skæv. Jeg synes meget, den ligger den der vej. Gør det igen. Kom så. Sådan. Nej, den er skæv stadig, det kan man mærke. Kom nu, start den forfra. Fordi dit hår er helt, du ved, du har ikke slet ikke børste endnu. Nå, du har ret. Hvad? Nå, du har ret. Ja, det er derfor. Skal vi ikke tage et billede herude? Jo, det kan Kom, nu. Nej, men jeg skal lave først knude. Knold. Ikke knude, knold. Fordi du er helt skør på dit hoved, ikke? Og derfor. Men vi skal ikke tage billeder, mens jeg har knold i hovedet. Hvad? Hvorfor? Fordi... Du skal være pæn. Nej. Jo, jeg skal også have knold. Okay. Så tager vi sammen, okay? Jeg laver knold. Ej, den er skæv stadig. Den er ikke skæv! Jo, jeg synes meget, den ligger den der vej. Nej, det gør det Måske ikke. er det, fordi jeg sidder sådan der. Ja, derfor. Skal jeg sidde sådan her så? Den er ikke skæv, den er fin nok. Den er skæv. Den er ikke skæv. Kom, du lader knold på mig. Jeg skal jo tage billede. Jeg skal jo tage billedet. Gå. Jeg kan ikke finde ud af det. Det kan du godt. Se, den er ikke skæv, den er helt perfekt. Hvorfor? Jeg kan ikke se noget. Hvilken side skal jeg tage? Skal jeg efter de møller, hvad? Ja, mest ham. Ej. Skal jeg tage det? alle sammen. Så hæver du bare mit hår. Og så skal du se, jeg skal også lave skæv den her vej. Jeg laver ikke skæv, Wallah. Jeg laver ikke skæv på dig. Jeg laver ikke skæv. Ja, der er din Wallah. Wallah, jeg har ikke lavet skæv på dig. Der kommer de mænd. Og så spiller Abdullah, og så kigger Abdullah der på bolden, og han holder øje med rigtig godt. Og Nej, så... du skal ikke sige det, Nina. Han skal se videoen. Og så den anden målmand sparker bolden, så løber han, og så fik... Folk, de tænker, du er handicap, hvis de putter den på YouTube. Undskyld.
siden du havde mig. Undskyld, det var siden i går. Ej. Hvad har jeg gjort? Jeg ved ikke. Au! Undskyld. Og så fik rødhold, og så sparker rødhold igen. Og så der er 2 blåhold der forveje. Og så løber han, og så løber han, og så løber han. Og så prøver han at score, og så fik jeg dommeren. Nej, det er svært. Og så fik blå igen. Og så sparker han. Ja, så fik bold, den blå hold. Så får han lige score i sin hår. Den er nok skæv. Nej. Den er helt oppe i toppen. Ja, det er jo meningen, er det ikke? Og så fik rødhold. Nå ja.